i Rungsteds boks. Og det giver altså ballade. Mitchell til 4-1. Hjalmarsson kaster en drikkedunk, tager målmandsstaven. Og viser i sagens natur et alt for vidt temperament. Hvad en træner at være. Her er drikkedunken, der kommer flyvende. Og der kommer altså en modsat. Retur. Ja, først på whiteboardet, så kommer der en drikkedunk retur. Der må hellere sende tilbage igen. Og så kommer der et par stykker mere. Og masser til Erik Hjalmarsson. Og selvfølgelig respektløst af Mitchell. Ikke fair play. Det der startede situationen, og her bliver det så 5-1 i powerplay. Men så Pedersen, så Odense vinder kampen med 5-1.